Har du hørt, at vi har en app, der gør din arbejdsdag lettere? En app, der kan hjælpe, når du får et opkald, der slet ikke er til dig, og gerne vil finde en ledig kollega hurtigt. En app til dig, der har din mobil med dig hele arbejdsdagen, men som ikke altid kan tage et opkald, og derfor gerne vil have et overblik over mistede opkald og voicemails. En app, du kan bruge lige meget, hvad du foretager dig. Også når du tager arbejdet med hjem. Men ikke vil have kunderne med hele tiden. Den app hedder TDC Erhverv Assist. Og det hedder den, fordi den er som en lille assistent, der hjælper dig med din telefoni. Så får du mere tid og bevarer overblikket i hverdagen. Let din arbejdsdag med TDC Erhverv Assist.